Jeg har hørt, at der er nogle høns herinde. Og de er deroppe bagved, så nu vil jeg lukke dem ud af hønsegården. Jeg vil gerne introducere dem, og det er faktisk et smukpremiere, så det er første gang, I ser den her type høns. Det er en helt speciel race. Men det vil I komme til at se. Samtidig økologisk. Velkommen til økohønsene. Bare at sidde der og være glad for at fornøje. Ja,
ja, ja, ja, ja, det må vi gerne. Pudle, pudle, kluk, kluk, æggebakke, pip, pip, bylle, rylle, pudle, pudle, pæne på sin pind. Den er så fint. Godt. Så det må vi gøre. Samsø